På Skalder Kriserådgivning har vi 2 overordnede tilbud. I stuen har vi værestedet, hvor der er fokus på samvær og fællesskab. Der er løbende forskellige aktiviteter, ture og arrangementer. På første sal har vi samtaleterapien. Her kan man henvende sig med problemer og tanker af enhver art. Det er helt anonymt, og der er ingen ventetid. Samtaleterapien er for dig, der er deprimeret, har angst, stress eller mistrives af anden grund. Det være sig på arbejdet, på studiet eller privat. Ingen problematik er for stor eller for lille. Alle er velkomne uafhængigt af alder og baggrund. Tilbuddet er gratis, og vi har plads til alle.